LSD. En LSD-rus har 2 faser. Den har en fase, hvor du griner meget, og den har en fase, hvor du får et trip. En LSD-rus kan variere meget fra dosis til dosis, og fra person til person. Rusen kan mærkes af et menneske ved dosen over ca. 20 mikrogram. Grunden til, at man måler i mikrogram, er fordi der ikke skal særlig meget til, før at man får en rus eller et trip. Ved indtagning af en lille dosis er du påvirket af stoffet. Dine sanser bliver svækket, og du mærker en stor glæde. Under en rus kan du se små hallucinationer med farver og geometriske figurer, der bevæger sig. Ved en stor dosis kan næsten alt ske. Ting kan svæve ind i hinanden, blive gennemsigtige, og ting, som ikke var der før, kan dukke op. Alle sanser bliver ramt. Hvis følesansen er påvirket, kan det blive yderst ubehageligt, da det kan føles som om alt fra, at der kravler insekter ind under huden, til at man føler, at nogen rører dig.